Velkommen til jer, Anders og Stefan og tak fordi I har lyst til at være med i det her premiereafsnit som det jo er på Giga. Jamen tak fordi I må være her. Tak. Det må jeg altid og øh, det er jo et afsnit her som vi optager lige øh, morgen efter at øh, Aalborg håndbold har vundet en, en sejr på 33 i Thyhallen over Mors Ty. Stefan øh, så man godt om på sådan en, en kamp. Jeg har sovet øh, ganske glimrende. Det blev lidt, øh, det blev lidt sent, men øh, det var min egen skyld. Så, øh, men øh, søvnen har ikke fejlet noget. Sætter du dig så hjemme øh, i privaten og ser hele kampen igen? Nej, det gør jeg ikke. Øh, den, øh, lige i går der, øh, der satte jeg mig hjem og øh, tænkte på alle mulige andre ting, og øh, så skal jeg se øh, kampen lige om et øjeblik. Og Anders, øh, øh, du blev sat fra bestilling i Ribbesborg for en måneds tid siden, så, så det her slutspil, som du troede, du skulle, du skulle være en del af, det sidder du nu og kigger på udefra. Hvordan er det? Ah, det har det lidt stramt med. Det tror jeg, der er ikke nogen hemmelighed. Øh, det var de her kampe her, vi sådan, øh, både har sat processer og, og, træning efter i et års tid. Så, øh, så, men der glæder mig på drengens vegne, og jeg, jeg under dem de oplevelser, de får lige i Men lad os tage hul på den kamp mod Mors som jo endegyldigt sikrede Aalborg håndbold øh førstepladsen i slutspillet, og dermed kan man sige, at de sidste to runder her er jo ikke af sådan en vanvittig betydning umiddelbart. Så det er vel et ønskescenarie for jer, Stefan? Ja, det kunne vi ikke have skrevet meget bedre. Det er på alle mulige måder øh, godt for os. <coughs> Forstået på den måde først og fremmest for selvforståelsen selvfølgelig, at vi, øh, at vi så tidligt i den proces her kan sikre os førstepladsen samtidig så ved vi jo nok også godt alle sammen, at der kommer til at ske noget andet om et øjeblik i Champions League som kommer til at kræve enorm fokus og voldsomt mange ressourcer, og der har vi god mulighed for at fokusere 100% på de ting, men som vi gjorde i, øh, i grundspillet også, så øh, så havde vi jo allerede kampe der, som sådan rent pointmæssigt for os ikke øh, betød noget. Vi har stadigvæk enormt stor øh, respekt for, for hele setupet, og ved godt, at de resultater, vi laver i de to sidste kampe i slutspillet, kan have enorm betydning for mange andre end, øh, end os selv. Så øh, vi er os selv nærmest, men øh, kommer til at gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at optræde så sportsligt og respektfuldt som overhovedet muligt. Anders, hvad lærte vi af den her kamp og de første kan man sige, fire kampe i slutspillet for Aalborg håndbold udover at de tilsyneladende bare er et niveau over alle de andre? Nå, men øh, det har vi vist til sæsonen, Men jeg synes, nu fik vi det foldet ud, og jeg synes, specielt de første tre kampe her, der har man sådan virkelig vist højt niveau. Jeg synes, Stefan har fået øh, rækket sejlene til, og, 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 og man spiller med det her overskud i kampen som, som vi forventer af Aalborg Man har sat sig fuldstændig på kampen fra start af. I hvert fald de første tre, som tror jeg også, I går i går. Den blev så lidt, lidt tæt, men altså I har virkelig sådan været i kontrol. Og, og det synes jeg, det, det tegner godt for, for et Aalborg et, et, et Håndbold-hold, som Stefan også sagde, skal ud og præstere nu på den europæiske scene også. Altså et hold, der, der, der synes at være i balance, og som spiller med musterne lige nu. Og se i det lys, at netop, at holdes der foran en vigtig Champions League-kamp, eller to vigtige Champions League-kampe, så var det jo ikke helt optimalt at se Thomas Andersen ryge i gulvet med et brag efter 20 minutter og, og udgå af kampen og, og ligne, ja, ligne en, der havde ondt. Ja, det lignede set ud fra måske sådan et godt gammeldags trælover, men, men måske mere så en træhofte, Stefan. Ja, det er noget af den stil, og vi er i gang med lige at følge op på det. Jeg er sikker på, at at når øh, det værste øh, sådan slag lige har lagt sig, så, så tror jeg på, at det er øh, det er en forskrækkelse, øh, men det var jo øh, stort nok til at, at holde ham ude, og det er selvfølgelig lidt bekymrende, men men sådan <coughs> helt bekymret er jeg ikke. Jeg tror på, at vi vi får ham klar øh, forholdsvis hurtigt. Mikkel Hansen har i fået klar. Han spillede sin anden kamp her efter comebacket og startede lidt rusten, men det var som om han blev varmere og varmere, som kampen skred frem, han fik også lavet fire mål. Hvordan synes du egentlig han ser ud lige nu, Mikkel Hansen, Anders Thomsen, fordi der er jo det her OL, som han i sin worst case måske kun har en 8-9 kampe tilbage til at være klar til. Nå, men jeg synes, man øh, man kan se at Mikkel Hansen, som selvfølgelig er på vej tilbage efter en længere skadesperiode, øh, han skal nok være der, hvor han skal være, når tingene skal være afgjort. Det er ikke så mange for, det, det handler om, det er, om om fysikken holder. Og det tror jeg, at man har meget stor fokus på i Aalborg Håndbold. Øh, og du ser ham rigtigt. Øh, og så skal han nok være der, når det gælder. Og i forhold til OL, så, øh, så synes jeg stadig, ikke der er lang tid til. Og øh, personligt har jeg svært ved at se øh, Mikkel Hansen ikke være en del af den OL-trup, hvis det er, at han ellers øh, fysisk er klar. Og fysisk, altså, er han så klar? Altså, jeg har snakket om at, sådan at køre ham stille og roligt i gang, men, men i går kvæg Andersens exit, så, så spiller han måske flere minutter, end det var planen. Altså, det ser rigtig fint ud lige nu. Æ, fysisk står han, ø, står han godt. Altså, ø, opgaven er jo nu at få... <coughs> jeg har en tusind i halsen, det beklager jeg. <coughs> Der blev råbt for meget i tyrelsen. Ja, tyhjælden. åbenbart. åbenbart. Ja. Og så for lidt. <laughs> uh, men uh, det handler om nu at, uh, at få Mikkel ind i en, uh, i en rytme igen. Uh, fysikken reagerer rigtig godt, og uh, så handler det om, som vi har snakket om mange gange, eller jeg i hvert fald har, har sagt også, at en ting det er det fysiske, om man kan stå uh, belastningen. Den anden ting er, at når man er ude så lang tid, som Mikkel har været, uh, så kræver det uh, et uh, rul. Af, af timing og gode oplevelser sammen med, med den flok. Og øh, der er vi stadigvæk øh, i den spæde start øh, forstået på den måde, at jeg tror på, at når, øh, når Mikkel øh, får flere minutter i øh, i de her kampsituationer, så vil vi se øh, endnu mere. Jeg er meget, meget tilfreds med øh, den måde, han, øh, han præsterer lige nu. Vi ved godt, at det er noget andet, vi får, end når det er Thomas, Lukas og, og Alex øh, Vla, som spiller i, øh, i bagkæden Marinos for den sags skyld. Det er, øh, det er mere afventende, det er øh, mere spekulativt, øh, mere på, øh, på assist, knap så meget fart som de andre, og det, det skal vi selvfølgelig øh, øh, bruge i de kampe her. Og øh, hvis vi kigger på, øh, på, hvem I så render ind i den her DM-semifinale, som I jo venter forude, når I lige har overstået de sidste to kampe, vel overstået, ved jeg, at de forventer i mors ty, øh, så ja. de får lidt hjælp og kommer videre, øh, så kan vi kigge på den anden pulje og sige, øh, hip som har, skjern, G.O.G. Fredericia, TMS, Ringsted, altså det er jo nærmest dødt løb over i den pulje, øh, hvad sker der? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, og det sidder vi selvfølgelig også og kigger spændt på, hvad der sker i den pulje der. Det er, det er lidt historien om den danske liga i år. Der er sket rigtig mange ting, og Heldigvis, så øh, så kan alle øh, slå alle, og det der øh, skinner sådan mest igennem, det er selvfølgelig øh, ringsteds eventyr, der, øh, der fortsætter. De, øh, de har stadigvæk muligheden for at lave noget øh, ekstraordinært, men øh, jeg har svært ved at se, hvor det, er, hvor det lige havner nu, øh, alt andet lige så... Øh, så er spændingen i hvert fald intakt langt hen i, i slutspillet i den pulje der. Hvem skal de håbe på, Anders? altså? Lige nu er det skæren foran GUG, men altså det kan jo ændre sig efter næste runde. Ja, jeg tror, det er svært at spå om lige, hvordan den lander hen den der. Der er nogle, nogle helt afgørende kampe tilbage her, som, som øh, hvis man kigger historisk på det. sådan øh, Specielt Fredericia og GUG, som skal mødes... Øh, Okay. ja, men jeg har prøvet at kigge lidt. Altså, det, det, er jo, de står hinanden på kryds og tværs hjemme og ude og sådan nogle ting. Så jeg tror, det er svært at spå om. så kan man spørge, er der sådan en ønskefavorit, som, som Aalborg gerne vil møde? Det ved jeg faktisk ikke, om der er. jeg synes, alle holdene sådan, har deres, deres gode perioder her i slutspillet og også nogle udfordringer. det er lidt for den forskellige karakter. Øh, for altså, jeg har lidt svært ved at, og, og bibeholde det, det er sådan et stabilt niveau, de har vist i grundspillet. Uh, Skjern er lidt ramt på ressourcer, men, uh, men får alligevel tryllet, uh, tryllet ting frem på specielt på hjemmebane. Uh, og men så kan jeg jo sige her, uh, Skjern er jo det eneste hold, Aalborg ikke har smidt point mod i den her sæson, så det må jo være dem. Jamen, så, ja, hvis det var så firkantet, så, så ja, men altså, uh, der er også GOG, som stadig er i spil, uh, og, og det er jo klart, at der kan også blive noget positionering, hvis det ikke bliver muligt i den Grupper derfor, det er klart, at øh, det er nok de første hold, der egentlig vil løbe ind i, i Aalborg. Så, så øh, jeg, jeg synes, det er svært at spå om lige nu, øh, hvem hvem Aalborg kommer til at møde. Og, og det eneste, der er sikkert i hvert fald, det er, at det kommer Aalborg ikke selv til at bestemme. Og uanset også hvem de møder, så kommer de til at være favorit, tør jeg også godt fastslå. Øh, og spørgsmålet er, hvor, hvor står guldbarometret hen lige nu? Altså alle var jo enige om indsæsonen. Aalborg er guldfavoritter. Hvis 100% det er, det er en sikker guldmedalje, hvor står den så, ind, Anders? Ah, vi, vi nærmer os da i det, det leje der, det synes jeg, altså, specielt som Aalborg spiller i øjeblikket. Øh, men, men desværre så, så er skader stadig en faktor, og vi skal tage med, og der, der er mange svære opgør, øh, også for Aalborg håndbold nu her fremadrettet. Øh, men altså det er klart, med, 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 med folk øh, tilbage og folk friske, øh, så er Aalborg helt klart øh, guldfarrytter. Og så lad os kaste os over den Champions League kvartfinale 1, som der venter Aalborg håndbold på torsdag i Ungarn mod West et hold, som øh, I jo mødte i kvartfinalen også for to år siden, øh, og dengang øh, der tabte de med syv mål ned i Ungarn. Det kunne I ikke hente, så, så kan jeg jo passende spørge, hvad er et brugbart resultat den her gang? <laughs> ja, det er et godt spørgsmål. Det er bedre end syv mål <clears throat> Ja, det, det skal være bedre end uh, minus syv, så så får vi det svært. Uh, det er en, uh, det er en meget meget voldsom uh, udbane, vi skal ned og uh, vi vi skal ned og spille på. Uh, det har uh, jeg viser at være muligt før, og der er også andre, der har gjort det, så øh, vi har en øh, forhåbning om, at vi skal ned og øh og vinde kampen, vi, vi går på banen for, for at tage begge point, det vil selvfølgelig være et super udgangspunkt for vores returkamp. Men det er, det er meget svært at sige. Det kommer også an på, hvordan kampen udvikler sig. Og et, et godt resultat, det, det er sådan afhængigt af, hvordan, hvordan vi både kommer ind og selvfølgelig også ud af ud af kampen. Jeg, jeg tror på, at vi kan lave noget stort i de, i de kampe her. Selvfølgelig først og fremmest skal vi have have alle folk på, øh, på toppen igen, øh, og kan vi komme op og spille på det niveau, som vi har, øh, som vi har vist indledningsvis i, øh, i det slutspil her, så, øh, så tror jeg, vi har en, øh, en god chance. Lukas Nielsen og Sebastian Bartold der har været skadet her på det sidste, hvor står de henne i forhold til den torsdagskamp? De står rigtig, rigtig godt øh, og kommer til at træne med øh, begge to, både, øh, både tirsdag og onsdag her. Øh, lidt ekstra for, øh, for Bartold i øh, i dag øh, for at give ham lidt flere minutter med, øh, med bold. Og øh, Lukas venter vi med til, til tirsdag. Øh, han har reageret øh, super godt på, øh, på det, han øh, har været igennem nu, og har ingen øh, smerter. Så, så lige nu handler det om at få ham ind i, øh, i sådan øh, kampsituationer igen. Og det er jeg meget tryg ved. Jeg er sikker på, at de skal nok stå der begge to på torsdag. Jeg har bedt om at finde øh, tre nøglepunkter, der ligesom kan, kan være afgørende for, at Aalborg får et brugbart resultat med hjem fra Ungarn. Og, og hvad står der øh, egentlig på din blog, øh, Anders Først? Jamen, der står først og fremmest redninger. Øh, Vestpræmiert hold laver rigtig mange mål og gerne vil tempo i kampen, så, øh, så hvis man skal have en chance, så, så kræver det, at, øh, at Landin han, han tager fra. Så redninger er der i hvert fald den ene, og øh, så er disciplin i angrebsspillet det her med både at spille med sikkerhed, men, men også at have den der disciplin til at få lavet de skift, forstrængelsesmæssigt, som man skal til, så man ikke får kontramaskinen i hovedet. Og så var Steffen lidt inde på det her til sidst, altså den tredje øh, er i min bås mod til at vil udfordre dernede, øh, og jeg synes, det er en, en helt legitim tilgang, at der derned for at vinde kampen. Jeg tror, det, er, det, kan, være, det kan være det, der måske bliver nøglen Øh, frem for at komme ned for bare at berænse et, et, et nederlag. Og hvis jeg så alligevel skal sige, at, at okay, det bliver så et nederlag, hvad, hvor stort må det så være i din optik for, at, at vi ikke strammer den for meget? Jamen, øh, jeg ja, er sådan, altså øh, et sted mellem plus 3 og minus 3, tror jeg sådan, er sandsynligt at, at, at gøre godt med på hjemmebanen. Øh, øh, Hjemmepublikum i ryggen, og, og sådan den der følelse af at man kan være med i kampen, så kan det være de små marginaler, det kan være redning, det kan være stolpe ud, det kan være små ting, der måske afgør det. Så hvis man kommer tilbage med og med, med har hjemmekampen øh, i, øh, i ryggen, men følelse af, at man godt kan være med, eller at man har øh, lidt at give af, øh, så tror jeg faktisk, man har ganske udmærket muligheder for at, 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 at gå ud. Og Vestbrem, øh, det er jo et stærkt hold, øh, den ene stjerne efter den anden, men det er I jo også. Altså, hmm. hvem, er, hvem er favorit? Åh, oh, det, det, det er svært at sige. Altså, øh, sådan øh, historisk set, øh, så har Vestbrem jo været der flere gange, end, øh, end Aalborg har. Så på den måde, så øh, ligger favoritværdigheden måske lidt, øh, lidt hos dem. Men... Øh, som, uh, som jeg endelig med at sige også, uh, jeg, jeg, jeg synes vi står et godt sted. Uh, vi har en god mulighed for at gå ned og udfordre et uh, absolut top uh, topmandskab. Og jeg er helt enig med, med Anders i, uh, i de betragtninger han har han har gjort. Så jeg tror uh, hvis jeg skal supplere med en lille smule, så så noget som effektivitet bliver voldsomt afgørende for os. Vi får ikke voldsomt mange chancer for at hverken slå hul eller være med dernede. Det vil sige, at de chancer, vi får, dem skal vi tage. Så bliver der noget omkring den fysiske indgang i kampen, at vi skal være... Vær opmærksom på, at vi, vi møder et, et hold, der i den grad matcher os øh, fysisk. Så skal vi være klar til at øh, ikke bare stå imod, men øh, men også overmatch dem på, øh, på, på fysik. Og så er den sidste ting, som som også bliver afgørende, det er at vi bevarer roen. Altså vi ved godt, at vi kan komme øh, i et stormværn dernede, øh, Håndbold går går stærkt. Vestprima er et hold, der, der meget gerne vil sætte fart i kampene. Det vil sige, at vi kan komme i en fase, hvor, hvor de laver tre træk. Der må vi ikke gå i panik. Der skal vi holde fast i, i vores ting og bringe ro ind i kampen for at, at få momentum over på vores side igen. Og så går vi videre til en af nyderne fra den forgangne uge, nemlig at Aalborg Håndbold har forlænget aftalen med veteranen Martin Larsen med en enkelt sæson. Og den nyde, den har fået 228 kommentarer på klubbens Facebook, i hvert fald i talende stund. Og, og hovedparten af dem er ekstremt negativ. Altså, det overordnede tema er faktisk, at Martin Larsen han er ikke god nok længere. Har de en pointe, Anders? Jamen, at jeg mener lige svare på det, så synes jeg faktisk lige, at man skal nuancere det der lidt. For det er rigtigt, at der har været rigtig mange kommentarer derinde, og langt majoriteten af dem er jo af negativ karakter, men der er altså også 432 likes. Så det, det kan man sige, nuancerer jo billedet lidt, og, og, og ofte så har folk jo tendens til at og synes godt om noget på på Facebook specielt med et hurtigt klik og dem der ikke synes godt om noget de har også brug for at sætte ord på det så så, så jeg synes sådan det er lidt nuanceret. Altså først og fremmest det fortæller det her en historie om, at der er rigtig mange, der har interesse for, hvad der sker i Aalborg håndbold. Øh, og det fortæller også noget om, hvad det er for nogle forventninger, man har til, øh, til hvad, hvad Aalborg håndbold ligesom øh, øh, forbereder fremtiden med. Øh, jeg tror i virkeligheden, det handler lidt mere om den der familiære relation, der er mellem, mellem Martin og, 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 og Jan Larsen, øh, mere end det handler... Øh, så meget om hans niveau. Der var i hvert fald ikke ret mange, der ytrede sig dengang, gange Munk øh, fik kontrakt, og de bidrager vel stort set lige meget sådan til Aalborg's øh, spil, øh, som det er lige nu. Øh, men altså, skal vi ned og nørde sådan så, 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 så på sådan håndboldniveau, så trækker jeg bare lige statistikken på, på de tre højre højrebanker i Aalborg, og, og Martin Larsen ligger egentlig med, med meget, meget stor effektivitet på de øh, minutter, han får angrebsmæssigt. Øh, og forsvarsmæssigt synes jeg, at han løser sine opgaver. Så, så, øh. Men altså, det handler om rigtig mange ting, fordi det handler selvfølgelig også om. Øh, hvad er det, man jagter? Er det kontinuitet i truppen? Er det, hvad hedder det klubkultur? Er det værdier? Er det en mand, som passer godt ind i, i, i sammensætningen af truppen? Så er Martin Larsen et rigtig, rigtig godt bud på en, på en person, som, som kan bidrage rigtig godt til Aalborg håndbold. Men det er klart, hvis man forventer, eller har været ude og kigge efter en, som skal kunne udkonkurrere hoxer på sigt, eller, eller kunne levere på samme niveau, som hoxer kan, jamen så, er, så er det selvfølgelig en anden cocktail. Så jeg synes, der er, sådan, der er flere nuancer i det her jeg tror desværre, at det handler mere om relationen, end om det faktuelle, hvad, meget Martin rent faktisk leverer. Og netop den relation, der kan man jo sige, det er måske indirekte også at sætte røven i klaskehøjde, ikke? fordi så, vil folk jo finde en forbindelse og vil finde fejl, hvis de kan. Og det er jo den der, der kører igen, jamen han får særbehandling. Og nu har du jo haft ham under dine vinger i mange år, så jeg kan jo passende spørge, har du givet ham særbehandling? <laughs> Ja, det har jeg, ligesom alle mulige andre, for særbehandling, fordi alle skal, skal behandles individuelt. Men særbehandling i den forstand, at han har nogle fordele i forhold til andre, det, det vil være fuldstændig vanvittigt. Det vil være at skyde sig selv i, i, i foden. Øh, jeg, jeg, jeg synes, øh, det, er en, det er en større diskussion, det her. Jeg, selvfølgelig, jeg har lært mig selv, og det er helt alvorligt øh, ikke at læse øh, noget som helst. Men det er klart, at øh, lige den her, den har jeg ikke kunnet undgå og, øh, med screenshots og så videre fra, fra velmenende mennesker. Øh, og det gør selvfølgelig, øh, det gør selvfølgelig ondt. Øh, også på Martins og klubbens vegne, men mest af alt på de øh, forsmåede mennesker som sidder og synes, de skal have en, en, mening om de ting, mere eller mindre begavet bag et, et tastatur. Det, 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 det gør ondt, at, at vi er kommet dertil i samfundet, at, at vi har behov for det på, på den måde. Det er det er uværdigt, og det er respektløst. Og jeg synes ikke, det har noget som helst med faglig indsigt og i særdeleshed også kritik at, at gøre. Det her det er, det er bare undskyld, mundlort for nogen, som, som ikke har, har andet indhold end at, end at sidde og skulle og skulle ja kaste op ud over øh, tastaturet det er øh, det er meget meget træt af. Men der er vel også en forskel på om den her forlængelse er sket med en en lønsæk på 2 millioner euro i nakken ja. eller om han er en en, en billig spiller. Øh, det skal også tages med ja. i konteksten. Jo, jo men, ja, ja det skal det selvfølgelig også øh, og, og det er der ingen øh, ingen af os der ved hvad, hvad, hvad det handler om. Jeg vil bare sige at øh, Martin han har udfyldt den øh, rolle til punkt og prikke som han er tiltænkt. Uh, Anders var inde på hvis man leder efter en der kan det samme som Hokser, uh, så skulle man uh, så skulle man kigge nogle andre steder hen. Det er der ikke det er der ikke ret mange der kan i verden. Hokser uh, er i min, uh, i mine øjne en af de absolut uh, dygtigste uh, på, på sin position. Så det handler om at, øh, at have spillere inden, som, øh, som kan udfylde de roller, som de er tiltænkt. Og det har Martin gjort til, til punkt og prikke. Så er jeg med på, så har der været skæver der. Men det har der øh, i særdeleshed også fra alle mulige andre, både på og uden for banen. Øh, så så øh, at Martin han, han bliver forlænget, det, det kan jeg kun se øh, fornuftigt men han er vel nærmest også nummer to i hierarkiet, altså på den øh, position, altså det ser vi også i søndagskampen kamp Mors Ty. altså han kommer ind før en, en, en jakturin, og det er vel også et, et øh, kan man sige, skal med i det her kontekst, øh, at jakturin har jo ikke brændt banen af i sin første kamp, eller sin første sæson, for hvis han nu havde, havde støvsuget alt, så havde Marcel måske været i en anden situation. Ja, og, og igen, så handler, så handler det meget om, om rollerne, og, og også den tillid, der bliver givet fra fra min side, det det er selvfølgelig svært, hvis vi tager, tager Jacks situation, som har spillet rigtig, rigtig mange minutter, inden han kom til Aalborg, pludselig skulle indtage en anden rolle, hvor man skal ind og præstere i 10-12 minutter. Det er, det, er ikke bare, det er ikke bare sådan. Og der, der har vi haft svært ved at finde den, den rytme, der har givet den, den tryghed. Øh, og øh, jeg er ret sikker på, at, øh, at den konstellation, man har fundet nu, det er øh, det er en konstellation, der gør, at man kan holde tryk på den position over længere tid. Og så øh, tror jeg ikke, man skal være raketfysiker øh, for at kunne se, at når tingene skal afgøres, jamen, øh, så er det hokser, som øh, som skal spille på den position. Men med tanke på, hvad vi skal ned, og stå imod i i vestprem. Så, så har jeg svært ved at se at der er nogen der skal, der skal spille 60 minutter, skal stå for det pres. Så derfor så er man nødt til at finde de situationer og de roller der kan give noget luft til dem som skal skal bære det hjem. Der bliver også øh, snakket om Martin Larsen som kulturbærer, og, og det øh, er han i hvert fald, hvis kulturbærer er at haft rigtig mange år i klubben. Øh, og og det, det er der jo ikke så mange, der har. Altså, der er mange, der er kommet til i de sidste par år i Aalborg Håndbold. Det der med kulturbæren, hvor vigtigt er det? Jamen, det er vigtigt at have kulturbærer. Det er det for alle hold, og jeg, kender ikke, kan man sige, konstellationen godt nok i, i Aalborg Håndbold til at vide, om, om, om Martin Larsen er en stor kulturbærer, men han har i hvert fald været der rigtig lang tid. Han kender den rolle, han er i. Man har et, en, en sammensætning af en trup, som, som man synes fungerer. Og, og, derfor er jeg helt enig med Stefan, det handler jo ikke bare om at hente, hente gode spillere ind. Det handler jo netop om at få sammensat en trup, hvor rollerne er tydelige, hvor man netop får, kan man sige, potentialet ud i, hos den enkelte. Og det er klart, at over tid Uh, nu, har ikke, det har jo ikke, man, fordi man lavede en, en treårs aftale med ham, men har, man har forlænget den aftale, man har haft med ham i, i, i med et år. Og, og det har man gjort ud fra, at man har været tilfreds med det, man har set, uh, eller at det, man kan få i stedet for, måske uh, uh, udfordrer andre parametre på det der med at sammensætte en trup. Uh, og der er i hvert fald noget rigtig godt i, uh, også der, hvor Aalborg håndbold er nu, at man selvfølgelig lægger lag på de ting, man har, øh, skal, holder fast i kontinuitet, øh, sørger for at, at skabe tryghed, også omkring en spiller som Hoxer som jo øh, har haft en rigtig flot øh, sæson, men hvor tingene jo også er gået hurtigt, når vi sådan kigger de sidste to-tre sæsoner igennem, øh, og masser af øh, store svære opgaver. Altså, tryghed omkring ham er måske også med til at gøre, at han øh, præ, præ, kan blive ved med at øh, præstere på det niveau, han gør nu her, og kan lægge lag på, frem for, hvis man præsenterer en, en endnu dygtigere spiller med et Navn, øh, så bliver han måske øh, øh, udfordret på, på, på tryghed, og, og, og så får man måske ikke det samme ud af ham. Så det er jo sådan lidt med og karuseller, at øh, det handler om sammensætning af truppen, og, øh, og jeg har også øh, jo haft fornøjelsen af at skulle lægge strategi over for, for, øh, for Aalborg håndbold. Det er jo ikke Martin Larsen, men sådan bruger flest minutter på, men det er jo nogle gange ham, der gør, at Hawks så kan holde øh, 50 gode minutter eller 45 gode minutter øh, øh, kontra noget andet. Ja, jeg synes også, øh, hvis man lige kigger lidt tilbage, hvis, øh, som, som Anders også er inde på, øh, det her med at øh, holde fast i en, en rytme på, øh, på en trup, som, øh, som kan fungere. Altså vi havde et år, hvor, hvor Lukas Sandel og, og Hoxer spillede sammen, men det var heller ikke altid... Øh, det var heller ikke altid kun øh, lysrødt. Øh, der var der var også øh, udfordringer på øh, på øh, på den position, da, da vi havde to øh, så store øh, spillere på på samme position. Og kunne så, i virkeligheden spille en rolle i at Lukas søgte væk, fordi han han også øh, kunne se. Øh, det, det ved jeg ikke. Øh, det ved jeg ikke. Altså øh, der kan være mange årsager. Det. Jeg tror, at de fleste de vil øh, spære øjnene op, hvis hvis, hvis præm er der, så så det kan godt være der også er andet end det spillemæssige, så behøver vi ikke komme ind på det. Noget <laughs> med så, klimaet der noget? Ja, det kan også være. Ja. Æh, men äh, finansielle klimaer? Ja. Måske. Æh, men altså det jeg prøver på at sige, det er at, at, at det er ikke altid lykken at bare have uh, store spillere på, på alle positioner og masser af dem. Det handler om at få lavet et hold, hvor man er 100 sikker på at de uh, roller, som man uh, er tildelt, dem, uh, dem er man uh, helt afstemt med. Så skal vi også vende en historie der har kørt på på børsen her i de sidste par uger efter at Mikkel Hansen han bekendtgjorde at han er i gang med sin sidste sæson for både i Aalborg Håndbold, men altså også i karrieren som sådan, så er der jo gået rygter om, om, hvem der skulle afløse ham, og, et navn går igen så meget, så at det er i hvert fald svært at benægte, at der er kontakt mellem Aalborg Håndbold og den 23-årige tyske playmaker og vensterbakke Juri Knor. Han har jo kontakt med Bundesliga-klubben Regn Løven til sommeren 2026, men han har været inde og trykke på knappen og udnytte en option, så han kan smutte frit derfra i 2025. Men der går jo også rygter om, at, at han er i dialog med Aalborg Håndbold, ikke bare fra 25, men altså også om at skifte nu her til sommer. og, og hvem er jo Knur egentlig? hvis vi skal tage den første Anders Thomsen, altså det er jo ikke en her hvem som helst i tysk håndbold, vi snakker om. Nej, bestemt ikke. Øh, det, er en, det er, jo en ung, fremadstormende komet, som tyskerne sætter der stor lid til. Kommer jo ud af en velrenommeret håndboldfamilie Men en far, der også har repræsenteret det tyske landshold. Øh, og han er sådan lidt, øh, Måske sådan lidt fralseren for tysk herre håndbold, øh, vil nogen sige. Øh, men han er, hvis vi kigger på det spillemæssigt, en, en ualmindelig dygtig spiller, som, øh, som selvfølgelig vil, øh, vil, øh, vil være i øh, i, øh, i stor interesse for en, for en klub som Aalborg håndbold, øh, med, med de kompetencer og den måde, han spiller på. En moderne spiller, øh, tovejsspiller sådan... Øh, øh, kan man godt øh, snige ham op til at være. Øh, og så har han nogle unge spillere, som man stadig kan lægge lag på. Øh, så, øh, så han er sådan et, et rigtig godt sted, øh, der hvor man øh, han kommer med en masse kvalitet øh, stadig, og en masse erfaring, trods sin alder. Øh, og vi ser jo, hvis vi sådan lige må lave koblingen til Aalborg-håndbold, at man jo har været i gang med, med, med ikke generationsskifte, men i hvert fald med at gøre nogle nye, unge, stærke spillere. klar Hawks nævnte du selv som en af dem, der er, er rigtig dygtige på, på sin position. Thomas Arnoldsen er øh, landet nu øh, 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 i, i Aalborg og på den her hylde her, og synes jeg har vist sig rigtig godt frem. Øh, det er klart, at krydder med en i Knur, så så begynder man også at have et, en stamme, som ligesom kan tage over, og som man kan bygge videre på øh, på den lange bane. Uanset om Jori Knor kommer, om han kommer nu, eller om han kommer om et år, så er det jo ikke dit bord, Stefan Massen fordi mm. du, du stempler ud til sommer, men isoleret set, øh, at få sådan en, en spiller ind på et Alborgensisk holdkort, var vel noget, som man for ikke ret mange år siden ville sige, altså en tysk topspiller, han skal ikke til Aalborg. Mm. Øh, men, men det skal han åbenbart nu måske. Måske, uh, og det må det må tiden jo vise. Uh, det, vil, uh, det vil være en kæmpe kæmpe signing. Uh, Aalborg. det er uh, en enorm profil. Uh, interessen omkring ham uh, er, uh, er kæmpe kæmpe stor, og uh, det er det med rette, fordi han er en uh, han er en super dygtig spiller, uh, vil klæde et uh, et hvert hold, og selvfølgelig også uh, selvfølgelig også Aalborg. Så jeg er spændt på, uh, om der er hold i det, om uh, han er på vej eller uh, eller ej, men uh, skulle det ske, så øh, vil jeg sige, så kan Aalborg-inserne godt glæde sig. Det, jeg også dog læser, hvis jeg sådan skal bruge finde huller i hans ost, og han er jo også en ung spiller, det er, at, at folk siger, at han spiller med lige lovligst øh, stort risiko i sit spil en gang imellem. Øh, men, men det kan man vel pille ud af, af de fleste, eller kan man? Ja, ved du hvad? Øh, det tror jeg også, der blev sagt om Jarno Marsson Det gjorde der også om Omar Ingi Magnusson og sådan noget, men øh, de blev taget rigtig godt imod i... Øh, i, i Aalborg. så øh, det er klart at øh, han har en øh, han har en rolle nu på et øh, på det hvor, øh, hvor han skal trække det og det vil sige at han øh han skal spille med med, med store risiko, øh, fordi ellers så øh, så præsterer de ikke. Øh. Så det bliver jo en øh, det bliver en balance, øh, hvor meget man øh, vil øh, vil pille ud af ham øh, af den del. Det samme har man jo sagt om øh, om Alex Vlaar for os, som også øh, i perioder spiller med med forholdsvis store risiko, men øh, det er også det der gør ham, så øh, så vanvittigt god. Jeg synes faktisk, det er noget af det, der er helt afgørende for, at han er en spiller, som er interessant at kigge på fremadrettet. Det er jo netop, at han er en spiller, som tager chancerne, som, som gerne vil afgøre kampene. Uden at sådan der skal drage en til en og så, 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 så Thomas Andersen har jo nogle af de samme, kan man sige, kompetencer og værdier, og er ikke bleg for at tage beslutningen. Nej, øh, han ikke. <laughs> øh, og, og vil det gerne. Og, driv, og, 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 og kan det. Og, ja, kan det jo, og, og det kan man jo kun, fordi man prøver det, mm. og arbejder med det. Øh, og så er det klart, at så er han jo i René Calais måske i øh, øh, en anden rolle, han vil komme til at stå og være i, i, øh, i, øh, i Aalborg Håndbold, hvor han bliver have flankeret af endnu flere dygtige spillere, som måske ikke tage knap så mange afgørende beslutninger, for det, det vil også være andre, der kunne blive måske bedre i senesat, end han, måske, vi oplever, han, han, han gør i René Calais nu. Så, så, det er jo nogle af de kvaliteter, man lige nøjagtigt kigger efter. Det er jo spillere, der både har modet øh, og, og, evnerne til at træffe beslutningerne ja. og tage dem, øh, og blive ved med at gøre det, også selvom det gør ondt. Og det er altså det, der er på den lange bane skaber spillere. Men altså, der er jo lige det, jeg arbejder bare hvis han skal til Aalborg, så, så skal der formentlig nogle penge på bordet, hvis han skal, skal komme allerede til sommer, hvor, hvor hullet jo ligesom er der, fordi der stopper Mikkel Hansen. Og der har været spekuleret i, at, at Aalborg skal bare smide en million euro på bordet, så så regner Nækker løven til at tale med. Øh, er han så mange penge værd? Det ville jo være transferrekord i, i dansk regi. Altså, det er der kun én, der kan svare på. Øh, at det er det mange penge? Øh, Mikkels beslutning om at stoppe tid, et år før tid, frigør selvfølgelig noget kapital. Øhm, men det er mange penge for en mand, man, man ved, man kan få måske om et år øh, til, til ingen øje. Øh, så jeg synes, tallet er mere sådan et, øh, der måske er trukket <laughs> lidt ud af en hat. Men, men altså, der er der ingen tvivl om, at øh, hvis Aalborg og Holmberg ville have ham, så er det ikke overgangssummen, der kommer til at afgøre det her. Men om den lige ligger på en million år, oh, det, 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 det tvivler Ej, er det, jeg ikke. Jeg, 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 jeg er lige nødt til at, at løfte pegefingeren her og, og, og sige, at overgangssummen kan sagtens have betydning. Altså, jeg ved ikke, om folk uh, tror, at uh, Aalborg håndbold, det er sådan en, uh, et pengetræ, hvor, uh, hvor pengene bare fosser ud, og nogle gange så har jeg også sådan en, uh, en fornemmelse af, at folk tror, at det er et computerspil, vi sidder og, og har med at gøre. Det er altså hårdt arbejdende folk, som gør alt, hvad de overhovedet kan for at uh, skabe ressourcer og rammer uh, til, til det, vi har gang i. Og nu siger jeg vi, fordi jeg stadigvæk er en del af det. En million euro. det er vanvittige summer. Uh, og jeg er, ikke, jeg er ikke inde på administrationsgangene, men jeg vil have rigtig, rigtig svært ved at se, at, at de har sin gang på jorden. Og jeg kender Jan Larsen godt nok til at sige, at så skal vi i hvert fald ud af samme tommeflasker rundt omkring. <laughs> men det lyder så også lidt fra de tyske kontakter, jeg har, at, at det er måske nok Regnikkers første udspil. Ja. Men at, at hvis det ender på en halv million euro, så, så, finder man nok også ud af det. Men altså spørgsmålet er jo også, når Jan Larsen skal sidde og lave den her kalkyle, hvor desperat er jeg for at få ham nu? Eller hvor, hvor meget kan jeg leve med, at vi ikke lige får lukket? Mikkel Hansen-hullet i første omgang, og så tager vi Juri Knurre om et år. Jamen jeg tror at i virkeligheden igen, så er vi tilbage til det snakken omkring sammensætning af truppen. Altså kan at, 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 at håndbold spille håndbold uden Juri Knurre det næste år? Det tror jeg godt, de kan. Uh, risikerer man at, at han så ryger et andet sted hen? Det er jo også en cocktail. Altså hvor mange er der andre, der vil lægge den her? Og hvad vil Juri Knurre? Det er jo også, altså det synes jeg også er et tema. Uh, har han det fint med at vente? Gør sin tid færdig? Øh, den tid, der nu bliver til i, i René Kaløven. Løven, øh, fordi jeg tror selv, bundet rigtig meget op omkring ham, og, og, og han var ude øh, på sine egne øh, sociale medier og, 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 og sådan sige tak for, for, for støtten, øh, og, men han var nødt til ligesom at skulle, skulle kigge videre, hvis han skulle... Øh, skulle nå de drømme, han havde. Så jeg tror, at der er flere parametre i det her. Jeg er selvfølgelig enig med Stefan i, at en million det er jo mange penge, uanset hvem vi snakker om. Men sådan er det jo, når medierne tager fat, så finder man ofte runde og clickbait, så lyder en million bedre end en halv million. Ja, ja. Og sådan. Så jeg er enig i, at jeg tror ikke, at det er overgang. Selvfølgelig er der forskel på, om overgang er det ene eller det andet. Men hvis man vil til enighed med Renna omkring omkring et skifte nu her, så finder man også en løsning på det. Fordi René Kløven er selvfølgelig også interesseret i at få penge for ham, hvis det er det, frem for ikke at få noget for ham om et år. Øh, så, så det er jo en, altså som Stefan siger, det er jo, altså, ja, jo håndværk, det, det er jo købmandskab, det her. Og jeg skulle da også kende, at Larsen er sådan, rigtig dårlig, hvis ikke han er også er en dygtig købmand. Og så er vi nået til det sidste programpunkt. Så hurtigt er tiden, som man gået her i den første episode af Giga. Wow. Og vi er nu nået til en to minutters udvisning, som i, i hver især skal give til, til en tendens, en regel eller noget andet i håndboldsporten, som frustrerer jer, eller som I bare synes er dybt godnat. Og jeg ved ikke, hvem er der der brænder mest for at komme ud med jeres to minutter? Ja, men jeg vil gerne starte, fordi den, den er jeg slet ikke i tvivl om på nogen som helst måde. Og det blev, øh, det blev øh, forstærket en lille smule i vores pokalkamp i, øh, i Skive. Æh, al ære og respekt for et fantastisk øh, arrangement, der var stablet på benene dernede, der var saft sus med styr på det. Men, men det, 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 skriger i, øh, i ørerne på mig, når... Øh, den her musik i øh, i hallen spiller konstant, øh, spis, altså især deltid når øh, når folk er i angreb og der bliver spillet langt ud i angreb. Jeg er rigtig, rigtig glad for uh, uh, engagement og uh, god stemning og så videre, og ved scoring og, og hvad der nu er, Jamen, lad os da endelig uh, hylde det med, med noget musik. Men jeg synes, det har taget overhånd. Uh, jeg synes, det bliver uh, sådan uh, uh, bold på Crazy Daisy-agtigt. Uh, det synes jeg, vi skal væk fra. Lad os, uh, lad os hylde håndbolden uh, i stedet for uh, DJ's rundt omkring i hallerne. Og inden vi samler op på den, Anders, så er de næste to minutter dine til at, at kaste lidt op over noget. Jeg har ikke til at bruge to minutter på det, men jeg vil godt give en to-minutters udvisning, hvis det er det, det handler om. Øh, jamen, det er desværre sådan øh, en historie, vi har hørt før, men øh, Haralds far, Hamburg har lige været ude med at ud, at de har lidt udfordringer omkring økonomien, og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Øh, også en klub, der jo øh, er ved at rejse sig fra øh, en, en, øh, en, øh, en konkurs tilbage i 2016. Øh, og der er jo sjældent øh, røg, uden at der er lidt ild. Øh, så det synes jeg er lidt ærgerligt, øh, at, øh, at man ikke har styr på, på tingene. Det, øh, jeg ved godt, at, øh, at det er en svær cocktail, det her med at få tingene til at hænge sammen. Men det var samme klub, som i, i januar måned var ude og hente spillere i øh, Kolding blandt andet for at supplere deres trupper, der har man i hvert fald kendt til, til situationen. Så altså, jeg synes, sådan, øh, øh, det skal hænge sammen, og øh, alt det respekt for dem, der samler flasker, eller, eller går ud og, og laver store arrangementer med sponsorer øh, for de klubber, men øh, jeg synes, det er kedeligt, når sporten sådan, øh, får øh, de der historier ind over sig. Og jeg troede ellers, at øh, Tyskland det var så meget ordning mod sein. Det ved du Stefan, Du har arbejdet dernede. Jamen det er det jo også, øh, forstået på den måde, at de får ikke lov til at være i Bundesliga, hvis ikke de har styr på det. Så øh, det må vi se, om, om de får. Uh, heldigvis har vi ikke sådan haft for mange af de der historier i dansk håndbold i nyere tid. Altså det virker som om, at, at liga, men også klubberne, er et forholdsvis velfunderet sted, eller hvad? Det fornemmer jeg. Jeg er med på, at det her, det er, det er virkelig, virkelig hårdt arbejde. Og de senere år, og det, der foregår ude i samfundet, har ikke gjort det nemmere. Jeg er ret sikker på, at at der er flere klubber, der, der oplever, at folk sidder måske lidt tungere på, på pengekassen, og det er fuldt forståeligt. Så, så det produkt, der, der leveres, det skal være noget ekstraordinært for at for sådan at, at kunne uh, tiltrække uh, flere af de samarbejdspartnere, der gør, at vi kan uh, rende rundt og lave de ting, vi gør. Og så lige at vende den her med, med musikken også, øh, som det sidste, som, som Stefan altså øh, vil have ud af halen. Altså, er han bare musikhader? Nej, <laughs> ja, det tror jeg ikke, han er. Øh, jeg forstår ham også godt øh, langt hen ad varen. Jeg har faktisk lige til at undersøge undersøgt, der er øh, faktisk ikke nogle regler på det. Øh, meget overraskende, så troede jeg faktisk, der var regler for, hvor længe man må spille. Men det hedder så, at øh, man må spille alt det musik, man vil, så længe det ikke forstyrrer spillet. Og, hvem øh, bestemmer så, om det forstyrrer spillet? <laughs> ja, det kan man jo så det er diskutere. Ikke Men altså, jeg, jeg køber præmissen om, at øh, det skal ikke være musik med håndbold, det skal være håndbold med musik, og så skal mm. vi finde et eller andet leje. Og øh, personligt kan jeg da også godt have lidt stramt over, at vi skal høre den samme sang rigtig mange gange, og så ved jeg godt, at der er nogen, der har fået tildelt sådan en titelsang, øh, ja. We Are The Champions, eller hvad det nu hedder, når man, rikker, man scorer og, fred være med det, men jeg synes godt, man må sådan blande musikken lidt, jeg synes egentlig, det der at min største anke er, at det er de samme otte numre, vi hører hele tiden. Så lad os nu lige få nogle DJ's, der, der ryster posen lidt. Ja, så vil jeg helst ikke hængende på mig, at jeg er musikheder. Jeg er en kæmpe, kæmpe musikelsker, både øh professionelt han er sagt i håndbold forstand og også privat. Jeg synes også der skal være der skal være fest og stemning i hallerne, men det må bare ikke tage over. Og dermed så noget vi til vejs ind i det her premiereudsnit af Giga. Tak fordi I lyttede med og tryk meget gerne på abonner knappen i din foretrukne podcast app. Så lover vi til gengæld at være tilbage med en ny episode allerede om en uge på genhør.